Godmorgen alle sammen. Velkommen til vloggen. Lige nu er vi på vej ned til stationen, hvor vi skal tage bussen. Og så skal vi til Svendborg over til Rasmus. Så følg med her. Vi skal huske på, at det er clickbait uge, så vi skal holde øjnene åbne og tankerne i gang om, hvad fanden kan jeg lave til clickbait i dag. Lige nu er jeg i hvert fald enormt træt, men vi er snart oppe ved bussen. Hvor skal du hen? Nogenlunde hjemme ved Rasmus nu. Jeg kan bare ikke rigtig vejen, så han kommer lige og henter mig. Jeg ved ikke rigtig, hvad hans plan er. Jeg skal i hvert fald redigere et vlog. Nu har han nok hissig over at høre, at jeg ikke har gjort det nu. Har du bank i de sko af? Kan du have godt aftrolle, pus? Okay. Godt aftrolle? Det er fordi, du skal lige hjælpe mig med noget clickbait. Clickbait. Kom nu hårdere, du er clickbait-mester. Ja. Det er fordi, at jeg har tænkt mig at kalde noget, jeg blev kørt ned. Mm. Og så skal jeg bare lige have hjælp til at få en thumbnail. Jeg bruger også ikke clickbait. Jo, gør du klar? Ja. Jeg har overvejet noget med det der. Så ved jeg ikke, om det her det er bedre, hvor det er lidt mere sløret. Kan du så ikke tage det der, ja, og så crop dig ud, og så gør baggrunden endnu mere sådan? Jo, jeg gør det mere sløret, ja. Så det er altså sådan noget, jeg bliver ramt af bil, eller jeg bliver kørt ned, hvad er bedst? Jeg bliver kørt ned. Okay, så bliver det det. Det er jo fordi, jeg er clickbait. Nej, jeg endte i alvorlig ulykke. Det er for langt. Nej, det er skidt. Det er sgu da for langt, jeg endte i alvorlig ulykke. Så bare kald det endte i alvorlig ulykke. Eller bare sådan noget trafikuheld. Med i et trafikuheld? Jeg dør. Ja, det kan du have. Nej, den har jeg lavet. Nej. Men det er fordi, det er clickbait ude jo. Nå for helvede, hvad skal du lave i dag på den her måde? Det ved jeg ikke. Jeg tror vi giver kul eller med kul. Jeg smadrer mit hoved ind i væggen. Kan vi så ikke sige Rasmus hoved eksploderer. Jeg havde tænkt mig sådan noget med at du prøver at slå mig ihjel, fordi dit navn det giver mig kliks. Åh nej. Så Rasmus Brohave slår mig. Prøv at slå mig ihjel. Kis pus. Han skrev jo selv, jeg håber. Hvad fanden har du gang i her? Hvad for nu? Du skal sgu stille mine løjer. Skal jeg stille dig? Der slapper af, fyr. Ruf på mig, han. Hvis der kommer indbrug, så får jeg lige sådan. Ja, Kulhal, han er jo blevet syg. Han er blevet syg. Så nu skal vi lige styrke os. Lige så vi er klar, det er vi skal til Kulhals fødselsdag, jo. Og han er... Ej, nu er det også som om, vi hater ham. Det gør vi jo ikke. Vi gider bare ikke. Jeg hater jo ikke, han er jo ikke, fordi han er, det er jo ikke, fordi jeg siger, han er klam. Det er fordi, jeg siger, han er blevet syg. Okay. Han snøfter os, når siger han, så vi tager lige noget ingefærshot, så vi ligesom... Så vi ligesom dækker det ind. Klar, er det hjemmeligt, det her? Ja, det er. Så det er rigtig stærkt, eller? Ja, det er ægbær, vi drikker, jeg har blot mærke til det. Åh, for satan. Så slemt er den heller ikke. Åh, for helvede, den kommer efter. Den stikker lige. Nu er vi klar til at komme til Kulhals fødselsdag. Det er vi. Kommer vi Kulhal. Nå, men nu vi så skal vi over til Kulhal nu. Til fødselsdag. Til fødselsdag. Og Kulhal, han skrev lige her, som jeg lige sagde, det var, at han var desværre fået en... hvad var det, han har fået? Han har fået noget feber og lidt. Nå, så vi er lidt bange for, at vi bliver smittet af kul. Jeg er sygt bange for det. Vi får, hvad er det nu, det hedder det der? Hedder det ikke kul? Eller hvad hedder det? Kol. Ja, kol. Vi får kol. Det er noget, kolhal. For at ryge. Ja, vi er bange for at få kolhal. Okay. Men vi skal op til Kulhal nu og holde, hvad er det her? Hvor er 22, han blev? Hvad bliver 22 år? Vi skal faktisk så lige... Skal have en gave også. Vi skal lige overkøbe en julefrokost. Vi skal være der om 23 minutter. Vi skal lige have en gave først, og vi skal også lige derhen. Shit, for helvede. Vi skal... Okay, vi vender til bar. Jeg glemte at skrive kort. For helvede, kan man ikke købe et kort derinde, dog? Jo, må du så sidde og skrive i bilen? Ja, ja. Rasmus, han fik den geniale idé, at vi kører lige her i brosen. Der kan man... Der kan man købe julegave. Ja. Eller fødselsdagsgave. Ja, han har julegave egentlig. Ej, så er meget... Vi er ikke familie med ham, jo. Ej, men... Nå, men så vi går lige ind i brosen og finder en fødselsdagsgave til ham.
der er tilbud på ost. Ja, pæt. Vi giver ham en ost. Okay. Caféhygge for to, det tager vi. Det er sjovt at bare give til én person, så vi ikke sætte med dig ind og se det. Hvad er det for noget caféhygge? To. Jamen, hvad fanden er det her? Og vi giver ham Jensen, det er han heller. Frokost for to. For to. Au, den er bæger. Han er ikke god nok. En gang romkugle. Så er det den her? Vi købte to gaver til ham, en romkugle og så et gavekort. Så vi prøver lige at bedømme, hvad for en af dem her, der er bedst pakket ind. Jeg tror, jeg vil snakke den der. Nej, jeg har nok taget den der. Det har jeg nok gjort. Så er det nu. Hvornår er det, vi skal være ved Kuglehallen? Om 6 minutter, og vi er der om 15 minutter. Ja, så vi har et lille problem der. Så, men vi når at komme. Hvorfor var du så pisse tæt på mig? Jeg har sygt mange bumser i dag. Det er vidvægt ned. Nå. Så vi kom til Svendborg, her hvor Kuglehallen han bor. Han bor ikke lige hernede ved havnen, men det er fordi der er fri parkering hernede. Man kunne ikke holde der, hvor han holdt. Vi kan godt holde her. Super. Nå, men hvad her er det? Vi har købt to gaver til Kuglehallen. Den to første. Gaver? Jeg tror ikke lige på den ene, så tænker hvad fanden er det? Nej, du har ikke mosen, har du? Nej, bare lidt. Nå. Nå. Den ene vi har købt, det er den jeg pakker, den der er rigtig fin. Den første han får. Hvad er det? En romkugle. En romkugle. Og den ligger ikke i noget inde i gavepapiret. det ryger bare ud over det hele. Det er drillegaven. Det er rigtig drengerøven. Det er en lille nisgave. Det er en lille nisgave, vi lige giver ham det her op til december. Er du ved med ødelægge gave? Ja, det er sgu, det er din. Nå, ja, og så har vi så købt ved sin dag, har vi købt en rigtig gave. Og hvad er det? Det er en gavekort til Jensens Bøfhus for 2 personer til 200 kroner. Jeg kan ikke sige, hvad det er på, jo. Altså. Et gavekort til Jensens Bøfhus på 2 personer. Jamen, det kunne være, de troede, det kun var til gratis sidste serie eller et eller andet. Ja, det er jo en helt stor. Er den store, du har købt? Jeg tror faktisk, der er gratis isdessert med. Nej, det tror jeg ikke. Okay. Nå, men nu skal vi op og fejre Kuglehallens fødselsdag. Det er det, vi skal. Hey! Oh, der er fødselsdagsbarn. Det er noget af en tripod, du har fået dig der. Giv mig din reaktion. Ja, vi har jo... Er du klar, Anders? Ja, du kører bare. Kører bare. Er det sådan en unboxing-video, vi har gang i her? Det er jo en gave, vi har tænkt over. Ja, det er lidt skrøbeligt. Ja, det var sgu noget, man kunne spise. Sådan en romkugle der. Det kan man sgu altid bruge. Jeg blev tilfreds med den. Det er skide godt. Er det hundelort? Nej. Hundelort med lakridssmag. Oh, så har vi været til Kuglehallens fødselsdag. Med lavkager der hele, og nu skal vi til... Og Clement. Ja, Clement og alle. Alt, hvad det er, Anton han lige. Hvad laver du? Jeg skal til Ovens, og så har Rasmus lov at give mig en køretur. Er det aftalen, at jeg giver dig bull, så eller hvad? Skal lige få bull? Åh, det er jo et røvhul. Jeg kan mærke, at jeg er køsulten. Køsulten? Ja. Ja, så er det jo nok. Ja, nu kø. Nå, men hvad her det? Vi skal til Odense nu. Jeg skal lige ind og hente en pakke, og så tror jeg, vi skal på bully. Så det skal vi jo så åbenbart. Men 10-4, vi må via. Åh, for satan. 7-5, vi må hjem. Nå, skal lige ind her i menu lige og hente en pakke. Faktisk Frejas julegave bestilt på nettet, så nu at komme ind den 24. Det er rigtig rart. Nu skal vi lige ind og hente nu, når vi alligevel er i bil. Er du med, Thy, eller hvad? Ja, selvfølgelig, Thy. Der plejer aldrig at være nogen mennesker her. Det er der da godt nok. Atten! Banko! Ja, har du et pakkenummer? Hvor er jeg allerede til lige, mand? Så har vi været nede og hente den. Nu skal vi kratte ind med på bull, det kan jeg godt. Skal vi vente på bull nu, eller hvad? Skal vi på bull, eller hvad? Jeg synes, at vi skal på bull. Skal vi vente der? Ja. Ej, det var høj for os. Tak for, at du gav at køre mig hernede og hente en pakke. Ja, det var også lidt.
i der. Du skal ikke smage min helt. Den er helt ny. Jamen prøv at høre, jeg har lagt nettopose om bagved. Den er sgu da mere beskidt end den her. Den her skal man bare risse helt vejen op. Hold kæft, jeg håber cyklen røg støt. Sådan der. Du lukker røven. Det er Frejas cykel. Ja, altså, det er ikke. Det med at have bull. Jeg tror halvdelen af dine vlogs, der er vi herinde. Tak skal du have. Jo tak. Jeg smager. Fries og en ordentlig mandebøger. Må vi være hos Kulhalt? Må vi lige lave caféguide? Det er god. Han har faktisk lavet caféguide herinde før. Ja, ja. Det er bare totalt fedt, det her. Tror du det? Så har vi fået bully. Skal vi kraftedeme hjem? Jeg skal hjem og se Skam. Pas nu på. Slap nu af. Ser du Skam? Er du bøs eller hvad? Nej, det er det er ikke bøs at se Skam. Ja, det er bare en skam at se det. Nå, men jeg har fået ondt i øjnene, så nu skal vi hjem. Så er du bare en bue. Nej, ikke på kassen. Den var jo ikke. Så giv mig dog for... De kan jeg sgu da. Sådan ned der. Har du husket kamera? Nå, det er det. Ja, det filmer. Nå, gør det. Ja, ja. Nå, for helvede. Vi ses, du. Jeg har rigtig meget hovedpine af en eller anden grund, åbenbart. Så jeg lige på vej hjem her. Hold kæft. Okay. Eller julegave til Freja, som er sådan en her cykel, som så lige bare lige pink i stedet for, ved jeg i hvert fald, jeg købte lige rosa hedder det, som er sådan en, ja, så kan hun der få balancen og sådan noget, så det tror jeg godt hun vil hjerne lidt rundt på. Jeg ved bare ikke om jeg bare skal pakke den sådan her, den er ikke, ser ikke så spændende ud, bare sådan, det kigger jeg lige på. Jeg har virkelig ondt i hovedet lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige pludselig fik det. Jeg ved ikke, om jeg kan få nok væske i dag. Ej, jeg skulle nok ikke. Det får jeg næsten aldrig nok af. Men jeg tror bare lige, jeg vil lægge mig til at slappe af. Altså, jeg ved ikke, hvor meget mere der sker i dag. Men ja, det må vi lige se på. Wow. Jeg har siddet og prøvet at lave Frejas vogn cykel der. Jeg har fundet samlet mange bare lige bremserne. Det kunne jeg ikke helt finde ud af. Men jeg har bare sådan, jeg har markant hovedpine, så jeg tror bare, jeg vil drikke noget vand og sumpe en panodil. Og med hovedet, så hopper jeg i seng. Så tak fordi I så med. Det er nederen måde at slutte vloggen på. Jeg håber, I er nede at se med. Vi ses i morgen. Jeg håber, jeg har fået en ordentlig clickbait i dag. Det har jeg sikkert. Vi ses i morgen. Det er allerede nogle af jer, der er masser, der har fået ned til over alle de clickbait lort der. Jeg håber, I forstår, hvorfor jeg gør det. Filmer jeg hovedet her? Ja. Det kan vi lige snakke om i morgen. Hold kæft, hvor har jeg ondt i hovedet. Vi ses i morgen. Hej hej.